Nu vil jeg godt have, at vi har tre liv, og hver gang man rammer den nederste kant med bolden, så mister man et liv, og når man ikke har flere liv tilbage, så dør man, og så kan man starte spillet forfra, hvis man vil det. Jeg har indføjet en ny label, der hedder antal liv, og der vil jeg så skrive og holde styr på, hvor mange liv man har. Så nu går vi over i blok. Vi skal nu også have en global variabel, der hedder liv. Så sådan en vil jeg initialisere her. Og den skal være 3 til at starte med. Og det vil jeg også lige skrive, når jeg initialiserer skærmen. Så jeg kopierer lige den her og sætter den nedenunder. Og så laver jeg lige lidt om. Jeg skal skrive liv label her. Og så skal der stå liv. Antal liv. Og her skal der stå. Den skal hedde liv. Sådan der. Og her skal der så stå liv. Så nu bliver det skrevet, når man initialiserer skærmen. Og jeg tror, jeg er nødt til at resette connection for at kunne få det frem det der. Nej, den er der allerede. For at se, for at den ikke skriver, hvor mange vi har. Det er fordi, at det ikke er blevet initialiseret. Det er kun, hvis man starter programmet, at det kommer til at ske. Ja. Så. Jeg skal også have et sted, hvor jeg nedskriver antallet af liv. Altså, jeg laver en funktion, der nedskriver antallet af liv. Den ligner denne her. Den skal bare nedskrive antallet af liv i stedet for. Så jeg kopierer faktisk den her sådan. Jeg laver det et andet sted her. Og så skriver jeg nedskrive antal liv. Eller nedskrive liv. Men her der skal jeg trække fra i stedet for at lægge til. Og den her kan vi slet ikke, så jeg er nødt til at smide den ud nu. Og så skal jeg have en ny en, der trækker fra. Og så skal jeg sige, det liv var, og det er jo et liv, jeg arbejder med her. Ja. Så jeg skal sige, get global life. Ja, liv. Og så skal jeg trække en fra. Og så skal jeg skrive det i livlæbe. Og der skal jeg skrive liv, antal liv. Og så skal jeg have fat i livet her. Så nu har jeg en funktion, der nedskriver liv. Så skal jeg finde ud af, hvor jeg skal kalde den funktion der. Og min liv skal nedskrives. Hver gang jeg rammer den nederste kant. Og den nederste kant, det er når jeg rammer kanten, det er herinde. Her, der har, nu, indtil videre så har jeg jo gjort det sådan, at der sker det samme, uanset hvad for en kant jeg rammer. Men nu skal den kun bounce, hvis jeg rammer de tre andre kanter, altså de to lodrette og så den øverste kant. Ellers, hvis jeg rammer den nederste kant, så skal jeg nedskrive liv. Så jeg skal have sådan en if, then, else. Det finder jeg her over i control. Den skal så ind og styre her. Og det her, det gør jeg så, hvis jeg ikke rammer den nederste, så bouncer jeg. Men hvis jeg rammer den nederste, så skal jeg nedskrive liv. Og hvis jeg rammer den nederste, det betyder, at mit
edge er minus 1. Så jeg skal have fat i det edge der. Og det gør jeg ved at klikke på den her. Så jeg get edge. Og jeg skal også have fat i, i noget, hvor jeg kan sammenligne to ting. Og det gør jeg i logik. Hvis to ting er det samme. Så siger jeg, hvis edge er lige med minus 1. Så skal jeg nedskrive liv. Måske. Men det er ikke sikkert, at jeg skal det. Det er kun, hvis jeg har flere liv tilbage. Så nu laver jeg en ny funktion, der hedder dø. Det siger bare, at jeg skal dø. Og dø, det betyder så, enten at nedskrive liv, eller også at game er over. Så jeg laver en funktion, der hedder dø. To die. Og hvad skal jeg gøre, hvis jeg dør? Ja, hvis jeg har flere liv tilbage, så skal jeg starte forfra og nedskrive liv. Og ellers så skal jeg sige game over. Så jeg skal have en if, then else. Og hvis jeg har flere liv tilbage, det betyder, at min globale variabel liv, den er større end 0. Så jeg skal have min global her. Life. Og den skal være større end 0. Og de der med større end, den finder jeg inde i matematik. Okay. Hvis jeg har flere liv tilbage, det vil sige, at liv er større end 0. Så skal jeg nedskrive liv, og så starte forfra. Så jeg skal altså have en eller anden måde at starte forfra på. Så nu laver jeg lige en procedure, der hedder reset ball. Eller reset, ved jeg bare. Så starter vi forfra. Og når jeg starter forfra, så skal jeg sætte x-koordinaten og y-koordinaten på bolden. Altså bolden skal være der, hvor den startede. Og hastigheden skal være det, den var til at starte med. Så jeg skal have fat i boldens egenskaber her. Og den har en x-koordinat og en y-koordinat. Og en y-koordinat. Og en hastighed. Så vi skal have y-koordinaten her, hastigheden, og ja, jeg skal faktisk, det er lige lidt specifikt, fordi bolden den skal stoppes først, så derfor så stopper jeg den lige. Så jeg skal også have en mere med hastighed allerførst i den her. Så stopper jeg bolden. Så sætter jeg hastigheden til 0. Og bagefter sætter jeg den til 10.
Og så skal jeg også sætte X, den starter på, jeg ved, at den starter på 138, og det kan man gå ud og kigge i design. 1, 3, 8. Og Y, den starter på 124. Det siger vi så 1, 2, 4. Så det her, det er så min reset. Det skal jeg altså gøre, hvis jeg har flere liv tilbage, så skal jeg jo resette. Den kalder jeg så. Jeg skal også nedskrive antallet af liv, så den kalder jeg også. Altså nu har jeg resettet bolden, men jeg skal selvfølgelig have et mindre liv, når jeg dør. Så, og jeg kan godt trække fra, fordi jeg ved, at mit tal er større end 1, er større end 0. Sådan. Det er, hvis der er flere liv, og ellers så skal jeg... lave et eller andet game over til. Så jeg laver nu en procedure, der hedder game over. Game over. Og game over, det vil jeg vil bare gerne skrive det i sådan en notifier. Så jeg går tilbage til designer, og så henter jeg en notifier her, og sender den ind i mit program. Og den skal der så stå game over i, når jeg kalder den procedure, der hedder game over. Så det vil jeg straks gøre. Nu kom notifier her. Og den skal give en besked, show alert message her, tænker jeg. Sådan her, og det skal så simpelthen være, der skal stå game over. Game over i tekst. Jeg skal i øvrigt også sætte hastigheden til 0 her, for ellers så triller bolden hen af kanten. Så det sætter jeg lige min ball.speed til 0. Og sådan her. Så det er min game over. Den skal jeg kalde, hvis der ikke er flere liv tilbage, så den kalder jeg her nu. Game over. Så det her, det er så min, hvordan man dør. Og den skal vi så op og have i vores, hvis jeg rammer, bagkant, altså den nederste kant. Så der skal jeg kalde to die heroppe. Call die. Sådan. Men lad os se, hvordan det er nu. Nå, jeg har nu tre liv her. Og så ser jeg, hvad der sker. Og jeg skulle dø. Så røg livet en ned, og bolden startede forfra. En mere. Nu har jeg kun et liv tilbage. Og så er det så mit sidste liv, jeg bruger nu. Game over, og så står det. Og så vil jeg lige have en knap, der gør, at jeg kan starte forfra. Ellers så kommer jeg ikke rigtig videre her, så er det til at genstarte spillet. Så nu laver jeg lige en knap. I min design, der skal være en button. Forneden, tænker jeg. Den skal resette spillet, tænker jeg, så skal den nok blive. Der skal stå reset på den, eller start. Reset skal der stå. Reset. Sådan. Og så skal jeg lige, hvad sker der, når vi trykker på den knap? Så går jeg lige ud og henter min designer til, eller min blog. When button, it dot click. Så skal der ske noget. Jeg skal...
sætte det globale liv til 3, og jeg skal sætte globalt point til 0. Ikke? Jeg skal jo starte forfra. Så jeg sætter globalt liv til 3. Og så point til 0. Og så skal jeg lige have skrevet de her ting her. I point-label og i liv-label. Det gør jeg her. Jeg kopierer simpelthen denne her. Sætter her, og jeg kopierer også denne her, sådan, og sætter her, og så skal jeg også have reset i bolden, men det har jeg sådan en, der hedder et sted, og det er lige, der er mere plads her. Så havde jeg den der reset ting, og det er så bolden, der bliver resettet her, den kalder jeg også den der reset. Så jeg går ind og siger call reset. Sådan. Så lad os se, om der er kommet en knap, og om den virker. Ja, så starter spillet forfra. Prøv at se, for jeg kan ikke lige se battle. Det er altså irriterende. Ja, battle er forsvundet, fordi det ligger hernede, hvor der er blevet plads til en reset-knap i stedet for. Og min bane er blevet mindre. Så jeg er simpelthen nødt til at flytte battet. Og det var mit image sprite her. Og lad os se, hvor har jeg sat det henne. 360. Når vi skal flytte opad, så skal vi trække noget fra. Så nu prøver jeg at sige 320 i stedet for at se, hvad der sker så. Det var ikke godt nok, så nu siger jeg 300, så kommer det, men det er for langt nede i bunden, så jeg siger nu 280, det er fint, og så ser vi lige i vores emulator, ja, nu er det her. Så nu har jeg simpelthen lavet Pong med liv, og hvor man dør, og efter 3 liv, så stopper spillet, når man har mistet, eller når man ikke har flere liv, så stopper spillet. Man har jo i virkeligheden faktisk 4 liv. Ja, det var det.